by the record machine. I knew he must have been about 17. He was strong, playing my favorite song, and I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah, me. And I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah, me. Singing it's all the same. Da può capire chi ti va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come ti viene in capo di I love you, papà l'americano. Ja, jeg har 22.000 fødeboller med. Nej, jeg har alt ikke til jer. Men jeg kunne ikke ligesom få fødeboller til jer. Alle sammen, det kunne jeg nok godt. Men jeg kan love for, at jeg ikke rigtig som en ægger, måske lige kan tage løn til mig selv de næste mange måneder. Så gengæld har jeg taget nogle t-shirts med til. Man kan jo ikke sige, at jeg Hvis jeg ikke putter ind, så styrer du af. Er den okay? Det lyder... Er det ikke sådan godt? Okay. Ja, okay, det gør vi. Vi starter med nej, og så ja, og så... Nej! Ja! Nej! Ja! Nej! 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 Ja! Vi skal! 1, 2, 3, nu! Nej! Nej! Ja! Måske! Og hvad med dig? Hvad hedder du? Mon det er noget sjovt, ligesom Ulla og Line. Det bliver så sjovt. Sig mig dit navn, fortæl mig dit navn. Og så laver jeg lidt spaghetti. Tæl mig dit navn, sig mig dit navn, fortæl mig dit navn. Papà l'americano.
Må I høre noget god musik? Eller hvad siger du? Må I høre noget god musik her på Langeland? Ja, vi får hørt noget rigtig god musik. Jeg skal vise dig. Er det et vedmål, det der, eller hvad? Er du ude på noget? Er du ude på noget? Nej. Jeg er ikke ude på noget. Jeg er ude. Du skal ikke komme her og sige noget til mig igen. Hallo? Jeg skal da fast hjælpe mig dog. Hvad siger du? Hvad siger jeg til dig? Ej. Nå! Er det vedmål med, at du kommer over eller hvad? Nej. Det er det ikke. Hvad har I lige lavet før? Hallo, her har vi en FIFA. Hvad er dit navn? Mit navn er simpelthen Bøde. Hallo? Hvad er dit rigtige navn? Helt ærligt, hvad er dit rigtige navn? Jeg hedder Bøde. Jeg hedder Jonas. Lad mig trykke din hånd, Jonas. Nej. Men han er fandme bange. Fordi du vælger at komme til dette studie. Ja, men jeg blev selv inspireret af det der menneske. Og så tænkte jeg skal simpelthen herover. Altså, du ved lige så godt, at det er det nemmere, for det er det studie, der kommer på YouTube. Ja. Ja, det er Heller vi ikke gas, det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har filmet på hele festivalen, og så laver vi en video, så laver vi en video, så laver vi på YouTube. Det er godt. Det er godt, Silber. Det er godt. Hvorfor er det, du kommer over? Ja. Hvor gammel er du? 12. 12? Er du 12? Seriøst? Hallo, hvad er der plads, skal vi? Det er ikke det. Ej. Hallo, den er så træt. Seriøst? Ej, for helvede, mand. Ej, så skal du ældre end det. Er det ikke rigtigt? Men plads til det, ikke? Ja. Så det er ikke klart træt. Jo. Ja, det er er du ikke, jeg mener, du ikke rykket ned? Jo, men på Sjælland, der kalder man det gået op. Nå, gået om? Jeg tror, du sagde, at det var gået op. Nå. Nej. Jeg er ikke rykket op. Det er jeg. Men det er det. Er det løgn, ja? Er du virkelig? Hvornår er den fødselsdag? Hey, lad mig trykke din hånd. Papà l'americano